alle sammen. Velkommen til. Det er det en ny dag, og vi er simpelthen på vej i skole, fordi vi startede på en dugfrisk uge. Dugfrisk. Jo vel. Jamen, vi er på vej til Ribe, som altid. Det er der, vi går i skole. Det er der, vi holder til. Vi starter lige ud med de første to timer med et foredrag. Det er faktisk rigtig fint for mig, fordi jeg skal holde foredrag i morgen for 350 mennesker. Lidt i samme stil som det her i Tønder. Det er rigtig spændende. Det er her i Esbjerg, hedder det. Rødblås HG-afdeling, mener jeg, som jeg skal holde foredrag for. Så hvis der sidder nogen derude, går på Rødblås HG, så kommer jeg og siger hej i dag, fordi den er kommet ud i morgen. Det bliver bare super spændende. Har du sovet godt, ja? Jeg har ikke sovet. Hvorfor? Du starter lige med at brænde dine nedre regioner med din kaffe her. Jeg er kommet hjem igen fra skole af. Jeg fik lige filmet noget derhenne, som sædvanligt. Jeg skal have forberedt en masse ting til i morgen, til foredraget. Det skulle gerne vare 3 kvarter til en time. Så det skal jeg lige have 100% styr på, før jeg kan tillade mig at gå i seng i nat. Men det skal jeg nok. Jeg har det der for sidste gang af. Det skal lige justeres lidt, og så er det ellers klar til at blive fremlagt ud over 350 mennesker. Det bliver spændende. Jeg er lige på vej hen til kontoret en gang, for lige at forklare nogle ting. Håber lidt på, at jeg nemmere kan koncentrere mig derhenne. Så jeg kommer med på kontoret. Det er virkelig dårligt lyd herinde. Det runger sådan lidt. Jeg overvejer lidt, om jeg skal sætte noget op på væggene. Sådan at jeg lige pludselig kan begynde at lave videoer herinde også. For dem af jer, der ikke ved det, så har jeg lejet et kontor. Og det vil jeg gøre de næste år frem i mit liv. 20 kvadratmeter er det herhenne. Der er bad og toilet. Så er der det her plads, som vi kan se her rundt omkring. Og det skal primært bruges som kontor til min virksomhed KiwiWeb.dk. Og så vil jeg ligesom sidde herhenne og producere alle mulige grinerne ting. For ligesom at kunne have en arbejdsplads, hvor jeg kan koncentrere mig 100% om det. Det grineren, der er sådan udsyn herude. Så jeg kan følge lidt med i Holsteds trafik, ud og ind af Holsted. Så jeg kan også bare lige lave den her, hvis jeg vil. Og så er det med lukket af. Det er blevet mørkt. Jeg har fået redigeret lidt af den der video til Shark Gaming, som kommer op i den her uge. Det har jeg lige sagt. Så det er fucking lækkert. Jeg har siddet her og arbejdet lidt. Klokken den er ved at være 8:30. Jeg har ikke lige fået noget at spise endnu, så jeg står lige i et dilemma. Om jeg skal tage hjem og spise noget, eller om jeg skal tage ned på pizzeriet og købe en duen. Det er et ret svært dilemma for mig lige nu. Skriv hernede, hvad Armin han havde gjort. Gud, jeg skal have stange dig med min doom. Eller stange. Skal jeg stange dig? Du er sgu da for mærkeligt. Ja. Jeg har lige været hjemme hos Mathilde, som har været i USA i 2 uger. Og nu er vi på vej hen til Niklas, fordi han fylder 18 kl. 12. Jeg ved ikke, om vi bliver derhenne. Vi skal i hvert fald lige sige tillykke på forhånd, tror jeg. Så lige drikke et glas sodavand, og så lige hygge lidt. Og i morgen, der skal jeg hen og holde foredrag i Esbjerg. Så det er nok også vigtigt, at det ikke bliver alt for sent, bare jeg.
Ja, helt sikkert. Og du skal til teori prøve i morgen, eller ja, prøve til motorcykelkørekort. Jeg ved godt, vi skal ud og lave noget griner en film noget, hvis du får motorcykelkørekort, ikke? Du tør ikke så bag på livet. Nej, men det tør jeg ikke, men vi skal stadig lave noget griner. Så spænder vi bare den her kamera fast på din hjelm, og ligger andet sted. Men på vej hjem til Niklas nu, jeg snakker for det meste egentlig bare lort. Åh, hej. Det siger ikke, du kan ned. Hej, bror. Hej. Så jeg kommer hjem igen. Det blev sgu halvsent. Jeg må nok heller lige call it a day, inden jeg skal holde foredrag i morgen. Det er først kl. 12, men jeg håber lidt på, at jeg kan nå at stå op i mega tidligt. Så jeg kan få fikset nogle ting inden. Så det ser jeg lidt frem til at stå op i ordentlig tid og få meget ud af dagen, nu når jeg alligevel holder fri på skolen i morgen. Det bliver spændende i morgen. 350 mennesker. Jeg håber, jeg kan lave en grinerne med kameraet og så filme hende på dem og sådan noget. I hvert fald, like videoen, hvis du kunne lide den. Besøg min hjemmeside her nedenunder, hvis I vil det. Og spar 10 med rabatkoden. Spar 10. Spar 10%, mente jeg. Vi ses alle sammen derude. Hej hej.